har spurgt Jen på Facebook om stille mig spørgsmål og udfordringer sammen med Jonas her. Ja. Og først spørger Nano Valentin. Ja. Forresten, Jonas han fik lige næseblod, så han er lige ovenpå. Ja. Ja! Og så nu svarer jeg bare. Nano Valentin, lydhedende fra 1 til 10. Jeg svarer ikke på sådan nogle spørgsmål. Eller Jonas. Det var Jonas. Ja. Men 10. Min personlighed fra 1 til 10. 10. Det pæneste ved mig. Jeg stjapper jo. Nano Valentin. Sig 3 søde ting om hinanden. Jeg venter lige på en kom. Hvad er jeres livret? Folkeskole. Hvor høj er I? 1,69. Er I forelsket? Jo. Skype versus Facebook. Fjes. Jeres yndlingsfarve. Gennemsigtig. Hvor gammel er I? 13. Hvad vil du gøre, hvis din YouTube-kanal lige pludselig får 300 subs? Så vil jeg nok lave en 300 subs special, ikke? Egon. Ja, Max. Hogar. Hvad synes I om mig? Kom nu. Niles. K. 1 til 10. 20. Mathias. Nikolaj Jørgensen. Hvad synes I om mig? Liv. Bø. Klappe. Hvad synes I om mig? Hvad synes I om mig? Kasper. Selma. Bak. Spis en tandpastatube. Udfordring. Okay da. Men det er rimelig mærkeligt at have tandpasta til at lægge noget i haven. Seriøst. Nå, men lad os gå i gang. Du kom til den helt rigtige tid, Jonas. Vi skulle til at gøre det der med tandpastaen. Du kom til den helt rigtige tid. Okay, du starter. Hvor kan du have næsen? Okay. Jeg tager så meget her. Svaret på et spørgsmål? Ja. Jeg tror bare, jeg kommer til at overleve det her. Au, en næse. Ja. 2 sekunder. 1, 2. Emma Jørgensen. Kan I lide mig? Jonas. Kan du lide Emma Jørgensen? Så svarer vi ikke på, baby. Nej. Vi er udsendt fra 1 til 10. Nej. Bøf versus pizza. Pizza. Brunette versus Marlene. Brunette. Blandine. Hvad synes I om mig? Mille Viborg var det der gang. Hvad synes I om mig? Nej. Magnus Hugger. Hvad synes I om mig? Overform. Total overform, man. Vi er sluttet nu. Så har vi tænkt os at lave noget... Vi har tænkt os at lave noget